Så traditionen tro. Så når jeg flytter ind et nyt sted, eller er på et eller andet stort hus et eller andet sted i verden, så plejer jeg at lave en lille video om, hvordan tingene ser ud. Og hvorfor bryde traditionen, når jeg flytter ind et nyt sted. Så vi skal lige kigge en tur rundt i min nye lejlighed. Vi starter her ved hoveddøren. Vi kommer ud i sådan en lille, ja, hvad kalder vi det, et bryggers. Jeg bruger utrolig meget varmt vand, lige meget om jeg ikke bruger noget vand. Køkkenet. Ja, det har det skal bruge. En hel masse skab, ikke så mange skuffer. Ja, har fået gasblus igen, hvilket jeg er utrolig glad for. Ja, og så kan det faktisk tænde gas selv. Ja, direkte ud til stuen. Vi går ind i værelset. Har skrivebordet, hvor jeg kan sidde og lave alle mine ting og sager. Med de fornødne ting og sager. Og min nye seng. Ja, nå. Jeg har alt mit lort herude. Rum.